for damerne, der er i det her stemme også, og det betyder, at vi skal gerne være ude til flere gange, når der er flere gange for her, og skal det være 2 til, også til strække 2, gange 3, også til strække 1, og det er 4, Kolding Drenge fra Kolding, og det er 5, Team Grace, og det er 6, og de kommer fra DSV, og det er 6, og det er 9, og det er 7, og det er Skål Drenge fra Kolding. Vi har en diskvalifikation, løb ind, heat nummer 2, bane nummer 7, disse nummer 20 start på anden svømmer. Jeg synes nok, det er pænder, at de her skal have en næste start, hvor vi nærmer os den første 100 meter af den her 4x100. Thank you.